pigerne er tilbage i byen. I just thought how much I miss you guys. Let all your memories hold you close, no matter where you are. On the other side. Which side? 24 dage med fløjt og venskab. Sex and the City julekalenderen mandag til torsdag kl. 23 og weekenden efter filmen på TV3.